Vi er jo i gang med bjergprædiken, og det ved nogen af jer, hvis du er ny her, så er det okay, så ved du det helt sikkert ikke. I så fald så hedder jeg Kasper, det gør jeg også alligevel, men altså til dig, der er ny, så hedder jeg Kasper Rabæk, og jeg er præst her. Og vi er i gang med at gå lidt igennem bjergprædiken, og Elisabeth, vil du ikke komme herop? Jeg har nemlig spurgt Elisabeth, om ikke hun ville læse den her særlige prisningerne højt for os. Vi har læst den de sidste par gange, men vi tager dem lige igen i dag også. Og det er super godt. Bjergprædiken, det er til dem, der kalder sig kristne. Det er så nogen som os. De fleste af os her, tænker jeg. Og det er ikke en måde at blive frelst på. Det er ikke sådan en regelsæt, hvis man lever op til de her ting. Så er man god nok. Nej, det er snarere sådan lidt omvendt. Når man har taget imod Jesus, så bliver man forvandlet, og så kommer der nogle ting ud af det. Det er egentlig det, der er her. Det er Jesus, der taler. Det er ham, der holder den her prædiken. Det er den længste prædiken, vi har fra ham. Det er den bedste prædiken i verden. Det er ikke et sekund i tvivl om. Og den stærkeste, vigtigste budskab nogensinde i virkeligheden. Og det er forklaringen på, hvordan det ser ud at tilhøre Guds rige og følge Jesus. Og lige om lidt, så læser Elisabeth den op. Det bliver rigtig godt. Og det fantastiske, det er jeg sikker på. Og det fantastiske er, at vi skal ikke lytte på den, og så vurdere den. Vi skal lade den vurdere os i virkeligheden. Det er Guds ord. Det er ham, der taler til os. Det er ham, der forklarer, hvordan tingene hænger sammen. Så Elisabeth, værsgo. Salige er de fattige i ånden, for himmeriget er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de sagmodige, for de skal arve jorden. Salige er de, som hungrer og tørster efter retfærdigheden, for de skal mættes. Salige er de barmhjertige, for de skal møde barmhjertighed. Salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Salige er de, som forfølges på grund af retfærdighed, for himmeriget er deres. Salige er I, når man på grund af mig håner jer og forfølger jer og lyver jer alt muligt ondt på. Fryd jer og glæd jer, for jeres løn er stor i himlene. Således har man også forfulgt profeterne før jer. Amen. Tak, Elisabeth. Så jeg må gerne klap. Det her er jo særlig prisningerne, det er kun begyndelsen. Hele bjergprædiken er 3 kapitler lang. Jeg tænkte, det var nok lige rigeligt at læse op i dag. Så vi tog det her, men det er super godt det her, det er vigtigt. Og hele det her salg i prisningerne, vi er sådan ligesom startet, så det vi kommer til at tale om i dag, det er det her med de barmhjertige, de rene af hjertet, og så dem, der stifter fred. Og derfor er min overskrift også, barmhjertig og ren fredstifter. Det er det, vi er kaldet til at være. Og det er vigtigt at holde fast, når vi skal snakke om det her, i den forståelse, som jeg sådan lige uddybede de første par gange, nemlig at saligprisningerne, det er sådan en slags progression. Det er ikke en tilfældig rækkefølge. Jesus, han nævner de her ting, I er bare sådan lidt kastet ud, og det han lige kommer i tanke om. Nej, der er faktisk en rækkefølge i det, og han starter med at sige, dem der er fattige i ånden, de skal arve himmeriget. Og de fattige i ånden, det betyder dem, der forstår, at det ikke handler om dem selv, men det handler om, at vi er afhængige af Gud. Det handler om, at vi har brug for ham. Vi kan ingenting i os selv, og derfor så har vi overgivet os til Gud. Det er ligesom overskriften for alle de efterfølgende, og også de ting, vi skal snakke om i dag. Og de, man kan sige, dem, der kommer efter det første, det er i virkeligheden bare sådan en uddybning eller udpakninger af den første der, nemlig med at være fattig i ånden. Og det første er det, vi skal gå igennem i dag, det er vers 7. Det er det, som Elisabeth læste op lige før. Salige er de barmhjertige, for de skal møde barmhjertighed, siger Jesus. Vores barmhjertighed er ikke... Altså, det fungerer ikke sådan, at vores barmhjertighed er et fundament for, om Gud han så vil vise os
barmhjertighed. Det er egentlig mere sådan cirkulært. Det er mere sådan noget, der bider sig selv i halen på en eller anden måde. Barmhjertigheden, vi skal vise, den kommer ud af, at vi selv er blevet mødt af Guds barmhjertighed. Den vi sang om lige før. Midt i alt vores uperfekthed, midt i alt det, vi ikke selv kan, der møder han os barmhjertigt. Og i virkeligheden, så kan man sige, at dem, der går foran, som Elisabeth læste op lige før, som vi ikke lige kommer til at gå ind i så dybt, fordi så kan vi bruge mega meget tid hver eneste gang på det her. Men nogle af dem, der kommer før det her, og bliver fri for stolthed og anerkende sin egen fattigdom i ånden, er i virkeligheden barmhjertigt for Gud, at vi er gode nok midt i det, og sørge over sin egen åndelige tilstand, at vi ikke er noget i os selv, eller blive ydmyge og sagt modige. Og få en sult og tørst efter Guds retfærdighed, det er et udtryk for Guds barmhjertighed over for os. Og det er kun derigennem, at vi møder Guds barmhjertighed, at vi også kan møde andre mennesker med barmhjertighed. Det er derfor, vi kan møde mennesker med en ubetinget kærlighed. En kærlighed, som ikke er baseret på, hvordan de er, eller hvem de er, eller hvad de kan. Det er heller ikke en kærlighed, som er baseret på, hvad de har gjort imod mig. Eller det er ikke engang baseret på, om jeg egentlig kan lide dem, eller ej. Eller om de fortjener dem. Jeg synes, mennesker omkring mig fortjener det. Nej, der er bare et kald til at møde mennesker med barmhjertighed. Og det kan vi gøre, fordi Gud, han har mødt os på den her måde. Hjemme hos min farmor og farfar, det var jo i gamle dage for mig i hvert fald, der var det sådan, at de havde sådan et åbent hjem, og der kom de vildeste typer i det her hjem. Jeg kan huske en, og jeg skal ikke nævne navnet på, men jeg kan huske en, som kom, og han kom sådan jævnligt og bare var der. Det var ikke noget familie eller noget, det var bare en, som de havde mødt på et eller andet tidspunkt, og som følte sig velkommen i den her atmosfære, som jeg var hjemme med min farmor og farfar. Og han kunne være væk i 14 dage, og så hørte de ikke fra ham, og lige pludselig så kom han hujende og fløjtende cyklende ind på gårdspladsen med et pund fars på bagagebæren, og så råbte han, Else, du skal lave frikadeller. Og så lavede hun frikadeller til ham. Og sådan var der andre typer, der kom, og så det var bare sådan et... De var ikke velkomne der, fordi de kunne et eller andet, eller fordi de var noget særligt, eller fordi andre synes godt om dem. De var velkomne der måske allermest, fordi der var ikke lige andre, der tog sig af dem. Eller de var bare velkomne der. Jeg synes, jeg har altid elsket, at det var sådan. Ja, det var lidt uhyggeligt nogle gange, den gang jeg var barn. Eller det var nogen, de var jo lidt anderledes end de fleste mennesker. Så som barn var det også lidt, både lidt spændende, men også lidt afstandsagtigt, kan man sige det. Nå, Jakob han skriver i Jakobs brev, det andet kapitel fra vers 1-4. Mine brødre, I kan ikke tro på vor Herre Jesus Kristus, den herliggørte, og så gøre forskel på folk. For hvis der kommer en mand ind i jeres forsamling, I fører den fornem dragter med guldring på fingeren, og der så også kommer en fattig mand ind i snavset tøj, og I kun har øje for ham, der bærer den fornemme dragt, og siger, vær så god, her sidder du godt, men siger til den fattige, du kan stå der, eller sæt dig her på gulvet. Er I så ikke i modstrid med jer selv, og har opkastet jer til dommere med onde tanker? Den barmhjertige kendetegnes ved at have et hjerte for de svage, for de fattige, for de sørgende, dem han også taler om her i saligprisningerne. Den barmhjertige kendetegnes ved at være tilgivende og søge forsoning. Se det bedste i mennesker, i stedet for at stirre sig blind på de små ting, som måske kan virke som de værste. Den barmhjertige forventer ikke for meget af andre, men viser kærlig omsorg selv for dem, der lever i åbenlys synd. Og den barmhjertige længes efter den hver, må møde Guds frelsende nåde, ligesom vi selv har mødt den. Det er et kendetegn for de fattige i ånden. Altså det, der er overskriften for alle de her. Dem, der ved, at de har brug for Jesus og ikke kan noget i sig selv. Det er et kendetegn for dem, for os, at vi viser barmhjertighed. Og derfor kommer vi også til at møde Guds barmhjertighed. Ikke som en løn, ikke som en, fordi du var barmhjertig, så vil Gud også være barmhjertig. Nej, det er som en gave, vi har fået, som er rigeligt at give ud af. Salig er de rene af hjertet, for de skal se Gud, står der som det næste. Det rene hjerte, det er ikke i forståelsen, at det er
gjort rent af alle vores gode gerninger, vores gode måder at være på. Det rene hjerte, det er gjort rent af Guds frelsende nåde. På grund af i virkeligheden vores åndelige fattigdom. Det handler ikke om vores handlinger eller om vores ord så meget, som det handler om vores hjertes indstilling. De rene af hjertet, det er dem, der har samme bøn, som kong David har i salme 51, vers 11, hvor der står, Gud, skab et rent hjerte i mig. Giv mig på ny en fast ånd. Derfor er de rene i hjertet også dem, der er fattige i ånden. Fordi det rene hjerte er et udelt hjerte. Et hjerte, som har fokus på Gud, som ikke kastes for vinden, hid og dyd, hister her, men kun stoler på Gud. Og lad ham få lov til at forvandle sig. Lad ham få lov til at gøre hjertet rent. Det hjerte ønsker kun det, som Gud han kan give. Og det ønsker altid det bedste for andre. Det er frit fra bånd som jalousi, grådighed, lyst og undertrykkelse af andre. Det er vi alle sammen herinde, ikke? Fri for den slags. Jeg er ikke i hvert fald. I hvert fald ikke altid. Hvis vores fokus det ikke er på Gud og udelt på Gud, så kommer vi jo heller ikke til at se ham. Men hvis vores hjerte er rettet ind mod ham, så er det løftet, at vi en dag skal se ham i alt, hvad han er. Men i virkeligheden, så sker der også det, at vi lige pludselig begynder at se ham tydeligt i alt det, der sker omkring os. Det er det fokus, og det er den relation, der bliver vores motivation for renhed, for at leve et liv, som er ret og som er godt. Ikke af frygt for konsekvenser eller for, hvad andre tænker. Det er ikke god opførsel, der gør hjertet rent. Det er det rene hjerte, der giver god opførsel i os. Og en dag, som sagt, så skal enhver, som er ren af hjertet, se Gud Jakob igen i Jakobs brev, bare over i kapitel 3. Han siger sådan her, når han åbenbares, skal vi blive ligesom ham, for vi skal se ham, som han er. Vi skal få lov at se ham helt, som han er. Sagen er, at den dag han bliver åbenbaret, der er der et valg, der skal, eller det valg skal træffes inden, men der er en evighed, der skal tilbringes. Og Bibelen er tydelig, Jesus er tydelig om, at der er to muligheder. Den, der tror på ham, skal tilbringe den evighed sammen med ham i det, vi kunne kalde himlen, i det, vi kalder, eller Bibelen kalder himmeriget. Men der er også en anden mulighed, det er dem, der ikke tilhører ham. Det er dem, der ikke har valgt at tage ham ind, tro på ham, lad ham blive en del af ens liv. Og Bibelen er også ret klar over, omkring, at enhver, der ikke gør det, skal leve den evighed i fortabelse uden Gud i det, Bibelen kalder helvede. Og det handler ikke om vores gerninger, det handler ikke om vores meritter, det handler ikke om, hvad vi er gode til. Det handler om, om vi vil overgive os og tage imod budskabet om Jesus i tro på ham. For så har Gud været så nåderig og kærlig, at selvom vi har alle mulige fejl, du har alle mulige fejl, og jeg har alle mulige fejl, så er han alligevel så god af sig, at han har stiftet fred med os. Han har inviteret os ind i en fredfyldt relation med ham. En fredfyldt relation, der giver os fred i vores relation til ham i forhold til, hvordan den evighed skal tilbringes. Men også til, at vi kan være fredsstiftere, der stifter fred omkring os. Og det er det, der står videre i vers 9. Salige er de, og salige, det betyder lykkelige, velsignede, ovenud, overjordisk lykkelige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Og Gud, han er en fredstiftende Gud, som jeg nævnte lige før. Han har inviteret enhver ind til at tage imod sig, til at tage imod den evighed sammen med ham. Ind i en fredelig relation,
et kærligt, barmhjertigt, nådigt, fyldestgørende venskab. Ja, mere end et venskab. Til at han kan være her i vores liv, til at han kan være vores far, vores kærlige far. Og den fred, den er så altafgørende, for det er den, der jo bund og grund afgør, hvor den evighed, den skal tilbringes. Så det er dåben, som vi skal have i dag, handler om. Det er at sige ja til den fred. Det er at sige ja til den frelse. Til at sige ja til troen på ham. Proklamer det ud for alle. Og lad sig døbe på den tro. Lad det gamle liv vaske af sig. Og komme op af det vand. Rengjort. Ikke fejlfri, fordi der er ikke nogen af os, der bare lige sådan bliver eller perfekte. Men rengjorte og retfærdige og perfekte i Guds øjne. Fordi vi har taget ham imod ham, fordi vi har taget imod den fred, som han vil stifte med os. Men det er i bund og grund ikke nok, at den fred, den bare sådan bor inde i os, at den lever i os. At stifte fred, som han siger her, det er aktivt. Det handler om at gøre noget. Vi bærer den her samme fred, som vi har fået, den bærer vi med os rundt over alt, hvor vi går, og kan være med til at skabe fred i vores omgivelser. Og det kan vi være på alle mulige, eller gøre på alle mulige måder. Det her, det er helt afhængigt af de foregående ting. Vi kan ikke rigtig være fredstifter, hvis ikke vi også er barmhjertige. Vi kan ikke rigtig være fredstifter, hvis ikke vi også bliver gjort rene af hjertet. Det er ikke særligt nemt at være en, der stifter fred, hvis man er jaloux, eller irriteret, eller sur, eller vred. Det er meget nemmere at være en fredstifter, når man er barmhjertig. Og det er meget nemmere at være barmhjertig, når man har mødt barmhjertigheden. Hebræerbrevet, det 12. kapitel, vers 14-15, siger sådan her. Stræb efter fred med alle, og efter den helligelse, uden hvilken ingen kan se Herren. Det er sådan set de samme ord som det her med, at de rene af hjertet skal se Gud. Se til, at ingen går glip af Guds nåde. At ingen bitter skadelig rod får lov at sætte skud, så mange forgiftes af den. Vi har en opgave i at stifte fred med mennesker. Ja, fred på den måde, at vi behandler hinanden godt. At vi er barmhjertige. At vi taler ordentligt til hinanden. Er ordentlige ved hinanden. Men det går på en måde, eller det går i virkeligheden også videre end det. For det handler ikke kun om, at det skal føles godt mellem os mennesker. Men det handler også om at hjælpe mennesker med at stifte fred med Gud og være fredstifter på den måde. Vi må tage det med, den fred, som vi har fået fra Gud, og lade andre smage den også. Lad andre se den. Lad andre få lov til at opleve den også. Ikke på en måde, hvor vi går på kompromis. Fordi en kompromissøgende kristendom er alt andet i bund og grund, end det bjergprædiken taler om. Det er ikke en kristendom, som er ligeglad med alt det, der sker rundt omkring os i verden, eller alt det der dårlige, vi selv kan stå for indimellem. Jeg talte lidt om det her for et par uger siden, og jeg skal ikke sådan uddybe det så meget mere. Du kan gå tilbage og se den, hvis du har lyst til at se den prædiken, der ligger der. Men det handler om at tage den her fred med os. Tag den med os, så det ikke på en måde, hvor det ikke kommer til at handle om laveste fællesnævner, eller det, vi lige kan blive enige om, eller det er måske også godt nok, eller et eller andet. Nej, det handler om at tage den her fred med os, som Gud han har fået. Så vi agerer ledt af Gud, så vi går ledt af Gud, lever rene liv, som er et udtryk for barmhjertighed for mennesker omkring os, som mennesker, de ser det og lægger mærke til os. Og selvom de måske, i første omgang især, er uenige, så er der måske alligevel noget ved det her, som tiltrækker mennesker. Noget ved den her måde at leve på, som er anderledes, og tilstrækkeligt anderledes til, at mennesker drages til det, og drages forhåbentlig ikke af os, men af Gud, fordi det er så anderledes. Og det tror jeg, det er sådan, det gør. Er det altid så simpelt? Nej, det er det da overhovedet ikke. For det første er vi ikke altid lige gode til at vise de her ting i vores eget liv. Og for det andet, så er der alt muligt, der fylder hos alle mulige andre, som måske gør, at det ikke bare er det, man drages af med det samme. Og alligevel,
så er jeg overbevist om, at når vi gør det her, så planter vi os noget i menneskers liv omkring os. Vores fornemmeste mål på en eller anden måde er at plante frøet til fred med Gud i et hvert menneske. Så alle får chancen for at få del i den gode evighed, ikke den dårlige. Og derfor er det så vigtigt, at vi er barmhjertige, rene fredsstiftere. Jeg skal slutte af nu her, og så skal vi have dåb lige om lidt. Når vi skal have dåb, som sagt, det er sådan en glædelig begivenhed, fordi det handler om at tage et valg. Det handler om at tage imod budskabet om den fred med Gud, og sige, den vil jeg have, koste hvad det vil, jeg overgiver mig til ham. Forstår vi det hele, når vi gør det? Nej. Forstår jeg det hele nu? Nej. Overhovedet ikke. Sådan er det. Vi lærer mere og mere hen ad vejen. Gud, han arbejder med os, arbejder i os. Men dåben er et skridt, et første skridt i at sige, ja, det er det, jeg vil. Jeg vil tage imod det her i tro, og det skal vi fejre. Så lige om lidt, så går vi derover. Du må gerne blive siddende på den plads, men du må også gerne gå derover. Og så har vi dåb af Liv, som skal døbes lige om lidt. Og når hun er blevet døbt, så kommer hun op, så beder vi for hende. Er der nogen af jer, der har et ord til hende, så vær fri til at komme hen og dele det med hende som en opmuntring eller et eller andet. Det er en rigtig, rigtig glædelig begivenhed, det her. Og så har jeg bare lyst til at sige til dig, enten som ser med ude bag skærmen, eller som er her, og som kæmper med det her, så tag det her alvorligt. Ikke på sådan en måde, hvor det lige er huhej og haster, nu må jeg hellere få gjort et eller andet, eller jo, men det er ikke fordi, der ikke er en... Det er ikke fordi, det ikke er så vigtigt, at der ikke er en vigtig beslutning at tage her, og på den måde kunne man selvfølgelig godt sige, tag den hurtigt. Nej, men min pointe er egentlig bare, at der er så vigtig en beslutning her, at lade være med bare at være sådan lidt henkastet omkring det. Nej, men det kan jeg ikke lige relatere til lige nu, så måske må jeg tænke på det en anden dag. Nej, det her, det er faktisk så vigtig en beslutning, at det er nødvendigt at tænke over den. Tænke over det i dag, tænke over det i morgen, og tænke over, hvad det egentlig betyder for dit liv, at ham, som vi tror her, er overalt og har skabt alt og er bag alt og skal dømme alt den dag. Han rækker en hånd ud i fred til dig og siger, her, det eneste du skal gøre, er bare at tage imod den. Det er det mest fantastiske i virkeligheden, man kan forestille sig. Ikke på en måde, hvor alt bare bliver let eller alle dine problemer er løst, men på en måde, der skaber fred mellem dig og himlens og jordens skaber. Det er en fantastisk ting. Og tag det så alvorligt, at du går tilbage og tænker lidt over det her. Måske sætter dig helt alene, og så bare spørger ham. Taler til ham og siger, Gud, hvis du er der, så vis dig for mig. Eller på en måde, hvor du tager fat i mig eller en anden, der er her omkring dig. Måske er du her, fordi du er kommet med en, eller måske ser du med, fordi du har fået et link tilsæt, eller der er en eller anden, der har delt det. Så tag fat i den person og spørg, hey, hvad er det egentlig det her med Gud, det handler om? Fordi nu står ham der, Kasper, og siger, at jeg skal tage det her alvorligt. Så gør det. Og så tag det som det første skridt i din rejse med det her. Og jeg lover dig, at det er en god rejse. Jeg lover dig, at det er den vigtigste rejse, du kan begive dig ud på. Det er den, der giver allermest mening nu, og det er den, der giver allermest mening i evigheden. I Jesu navn. Amen.